Eller hvad? Hvad? Du får lige lov at se. Skal jeg bare begynde at snakke? Okay. Hej, og velkommen til Bøgens Kvartet. Mit navn det er Karoline, og Hej! Jeg står i vores nye boligområde, Bøgens Kvartet. Og jeg tænkte faktisk lige, at jeg vil tage med rundt i Ikast. Det er her, vi får de her smukke grønne arealer. Nu er jeg hoppet op på en lejlighed. Hvad skal jeg egentlig? Gå du med? Jeg er gået indenfor og befinder mig nu i boligens hjerterum. Det her store, flotte køkken-alrum, hvor der er højt til loft og plads til mange. Boligen er 104 kvadratmeter, og der er 3 flotte værelser. Der er et tilhørende badeværelse, hvor der er vaskemaskine og tørretumbler. Og så har vi et super fint funktionelt køkken med en flot beige farve. Vi er ved at bygge fælleshuset herude, og det er færdigt den 15. maj. Okay, vi prøver lige igen. Hvad skal jeg sige? Er det bare her er legepladsen? Cirka 200 meter fra lejlighederne, der ligger Ikast station. Cirka 1 kilometer fra lejlighederne, der finder du indkøbsmuligheder, restauranter og strøgcenteret. Cirka 1,5 kilometer fra lejlighederne, der ligger Ikast Østerskole. Cirka 1,5 kilometer fra lejlighederne, der finder man Ikast svømmecenter. Cirka 4,5 kilometer fra lejlighederne, der ligger Ikast Golfklub til dig, der godt kan lide at svinge køllen.